Velkommen til endnu en video her på kanalen, og velkommen til endnu en video fra høsten 2023, som for alvor er skudt i gang. Jeg står igen i dag på Sjælland, og står lidt nord for Slagelse lige nu. Jeg tror måske godt, I kan se det, men lige herude i horisonten her, der er Storebæltsbroen. Så det ser godt ud. Fuld sol i dag. Let til frisk vind, vindmøllerne de kører her. Men lige hernede på den mark, der kører der en Class Lexion 8800 med McDonald 45 fods skærbord, FT2 skærbord. Og som sagt, i gang med prøvehøsten, eller frøgårdshøsten her 2023, som kører derude af, lige snart vejret er til det, og det tror jeg, det er de næste par dage herovre. Og jeg fik også at vide, en jeg kender op i Vendsyssel, at de starter i morgen med vinterbyggen, og kører nok også søndag og mandag. Det er fredag i dag, så vi kører lørdag, søndag og mandag i vinterbyggen der. Så muligvis kommer der også noget video derhjemme fra inden så længe. Men i hvert fald, jeg har været rundt og taget lidt billeder og taget lidt video af den her Lexion 8800. Forskellen på den her og så de andre, jeg var ude at filme, også filmet tidligere år, er, at den her den er med almindelig hjulmontering, hvor de andre har været med TerraTrack montering. Så det er egentlig det, der er. Men jeg tænker, I får en video af den her taske her fra jorden, og så håber jeg på, at lidt senere vi får dronen i luften. De holder nemlig stille lige nu, så vi må lige se, om de kommer ud og kører igen. Men i hvert fald lidt video fra jorden af den her taske her, og så forhåbentlig noget dronevideo lidt senere.
så kom dronen også i luften, og jeg filmet lidt fra oven her, og også taget lidt billeder af den her Lexan 8800 i gang her i frøgræsset. Og I har allerede set videoen, og jeg håber selvfølgelig, at I kan lide de her videoer her. Hvis I kan det, så husk at smide en tommel op på den her video. Husk også at trykke abonner her på kanalen, fordi der kommer en del flere videoer fra høsten 2023. Og når vi kommer til efter høsten, så går vi i gang med, så kommer der noget majsnit og så videre. Så jeg tror der bliver trykt på her resten af året. Så, men i hvert fald, tak fordi I har set med i den her video, og tak fordi I følger med på kanalen. Vi ses i den næste video her fra høsten af. Hej.